Hej venner. Jeg har samtalt med et par af mine kammerater om sådan nogle gamle fjernsyn her, gamle CRT fjernsyn. Jeg kan lige prøve. Det er ikke andet end et gammeldags fjernsyn. Ja, okay, nu er det her sådan en computermonitor, men altså, det er fuldstændig det samme. Det er et CRT. De påstod jo, at der overhovedet ikke er noget som helst, der hedder vakuum i sådan en der. Men det kan jeg jo så til deres store overraskelse fortælle dem, at det er der er et fuldstændigt vakuum i sådan en her. Derfor, og det var egentlig det, at samtalen eller diskussionen, hvad end vi skal kalde den, udsprang af, fordi at jeg siger, at et gammelt CRT fjernsyn, cathode ray tube, det eksploderer ikke, hvis man for eksempel skulle komme til at sætte en hammer igennem fronten af skærmen, eller her, eller hvad end, så eksploderer det ikke. Det imploderer. Fordi der er et fuldstændigt vakuum herinde i. Det kunne jeg også godt tænke mig lige prøve at lynes ud af bevis. Her, det er der, hvor flyback-transformeren, den sætter i normalvis, der giver højspændingen. Og det her, man ser her, det er sådan set bare en yderkappe. Fordi herinde, bag ved det hul her, hvis I kan høre det, der er sørme en mere end bagved. Og herinde i, inden i den, eller inden i selve skærmen herinde, der er der altså fuldstændig vakuum. Og det jeg vil prøve nu, det er så en eller anden ekstremistisk opsætning med, og så tage den her skruetrækker og tape fast op til gunnen her, op til pistolen, den der bombarderer skærmen hernede. Bare for at bevise, at jeg har ret. Ja, på en eller anden måde lykkedes det mig at få sat den her skruetrækker fast med noget elektrikertape og noget. Og spørgsmålet er så bare lige, hvordan jeg skal få placeret det her kamera, så jeg stadigvæk kan stå på en rimelig afstand. Og så med et eller andet langt jernrør har rammet den der. Og det er jo ligesom midnat nu her i november måned. Så jeg har sat et par lygter op for at give en lille smule lys til projektet her. Så lad os lige prøve at se, om vi ikke kan ramme den der og få hul på den, uden at slå os selv ihjel. Nå, godt så. Der har vi lige en eller anden form for reset her. Så vi siger, at det ryger ned igen her. Og så ser vi,
om vi kan finde ud af noget. Kunne I høre det? Og ja. Se det på mine fingre. Øv. Men den pustede ikke. Den sugede. Det er vi nødt til at forsøge at gøre om. Bop, bop, bop. Det var faktisk lidt en katastrofal failure, det her. Ja. Det er, hvad det sker, når man bare ikke kan lade være. Haft edme.